Dette er anvendelsen af cosinus. For at kunne anvende cosinus har vi behov for at vide, hvad de pågældende sider hedder. Så vi skal lige lære det. Vi har vores vinkel her. Og den vinkel, hvis vi står og kigger fra vinklen af, og den side, som ligger på den modsatte side, det vil sige den her vinkel herfra, eller den her side herfra, det er den modstående katete. Og den kalder vi mod. Og den side, som ligger sammen med, sammen med vinklen, hedder den hoslængde. Men det kan ikke være den her, fordi at det er hypotenusen, som vi kalder hyp. Og vi ved, at det er hypotenusen, fordi at hypotenusen ligger altid over for, den retvinklede, vinkel. Okay. For at anvende cosinus skal du kende vinklen, men du skal også kende, den hoslængde katete, eller hypotenusen. I dette, tilfælde kender vi vinklen og hypotenusen. Vi kender vinklen dernede fra og hypotenusen, så vi kan erstatte vinklen her, eller vinkel, med 30, da vores vinkel hernede er 30, og vi kan erstatte hyp med 10, fordi hypotenusen er 10 lang. For nu at regne, hvad hos ud er, så skal vi isolere, hos, og det gør vi ved at sætte 10 over på den anden side, og når vi sætter 10 over på den anden side, så skal man gange, fordi det er den, vi dividerer her. Og så det bliver cos 30 gange med 10 er lige med hos. Og det kan man så lige regne ud på sin lommeregner, og det har jeg så gjort, og det giver så 8,6 lige med hos. Okay. Vi vil nu anvende sinusrelationer. Vi har en vilkårlig trekant her, og så har vi formel, vi skal bruge, når vi regner sinusrelationer. Ja, så hvis vi nu skal for eksempel regne sådan en side her ud, så vil vi så starte med at sætte de værdier, vi har ind i vores formel. Så den her a i anden er lige med 17, står der, 17 i anden plus 12 i anden minus 2 gange 17 gange 12 gange cosinus af vinklen A 80. Og så for at få A, nu er A jo i anden, så for at få A, så tager vi alt det her. Så der er en kæmpe lang kvadratrund, og så putter vi alt det ind under det. Sådan der. Ja, nu har vi jo så regnet ud her, nu har vi sat vores mål ind fra trekanten, ind i formlen, så vi får den her lange her. Det vælger vi så at gøre på vores lommeregner, fordi det er meget svært at regne på papir eller i hovedet. Så har vi så fundet ud af, at A er lige med 19,03 for at være helt nøjagtig. Vi skal bruge cosinusrelationer her, fordi vi har en vinkel og de to kateter. Altså vi har en vinkel og de to, der ligger til på de to hoslængde. Og så hvis vi skulle have brugt sinusrelation, så skulle vi have sådan en vinkel, eller vi skulle have par, vi skulle have haft en, måske nu ved vi jo, at A blev 19,03. Så vi har et par her. Hvis vi skulle have brugt sinusrelationer, så skulle vi have så et andet par, så skulle vi for eksempel også vide, hvad den her vinkel var. Så kunne vi have brugt sinusrelationer til at regne forskellige ting ud. Men det har vi ikke, så derfor bruger vi cosinusrelationer. Indtil videre, der har vi prøvet at bruge cosinus til cosinusrelationerne til at finde en side. Men man kan faktisk også bruge cosinusrelationerne til at finde en vinkel. For at finde en vinkel har du brug for alle
4 sider. Eller alle, ikke 4, der er selvfølgelig kun 3 i en trekant. Alle 3 sider. Så vi har alle 3 siderne her, og så skal vi finde vinkel A. Så vi har vores kære formel heroppe. B i anden plus C i anden minus A i anden divideret 2BC er lige med cosinus A. Så hvis vi prøver at sætte vores, opløsninger ind i vores lille formel her, så kommer det til at hedde cosinus A er lige med B, som er de to hovedstliggende. Vi starter med de to hovedstliggende. Det vil sige 34 i anden plus 50 i anden. Og så skal vi så tage den modstående side, som er A, så det bliver minus 67 i anden. Divideret med vores kære to hovedstliggende eller sider igen. Så det er 2 gange 34 gange 50. Nu har vi så lige fået sat den i formel her. Pointen er bare med den her formel, det er, at der mangler faktisk noget. Vi skal tage alt det her, og så skal vi sætte den ind i en, der hedder... Det var en sus. Tager vi den blå. Så skal vi sætte den ind i en, der hedder cosinus i minus første. Og så sætter vi den her, og så kan vi så få resultatet. Nu gider vi ikke lige skrive det hele ind, for det tager for meget tid. Men så sætter vi alt det her, ind her, og så får vi så resultatet, som er 104,18. Og der har vi så svaret for, at A ligner 104,18 grader.